flertal foreningstraktaten. Foreningstraktaten foreskriver regler for DDR's tiltræden til Forbundsrepublikken den 3. oktober. Og det betyder også overtagelse af den vesttyske lovgivning. Inden på den 40 år lange eksperiment med DDR er besejlet. Hvad vil der blive til over til dette eksperiment? Clodomiro Almeida, præsidenten for Chiles Socialistiske Parti og ambassadør for Alvin-regeringen i Sovjetunionen, kommenterede det forleden dag på følgende måde i tidsskriftet El Diario Latino Americano. Samfundet før var ordnet og sikkert, men uden de nødvendige friheder, som i dag er substantielle for et fuldt ud opfyldt liv. Et langsomt samfund i en hurtig verden, et isoleret samfund i en verden, der bliver mere og mere forenet og gensidigt forbundet, og som hverken tolererer muren i Berlin eller begrænsning af friheden for personer, gods eller idéer. Derfor føler vi sorg. Så meget bevidsthed, så meget energi, så mange ofre, så meget ånd og intelligens er tilsyneladende forbrugt om sådan. Men det vil ikke blive sådan. En del af det gode, som DDR efterlader sig blandt andet i landets sociale system, vil jo i den ene eller anden form trænge ind i morgendagens forenede Tyskland, gensidigt forbundet, og som hverken tolererer muren i Berlin eller begrænsning af friheden for personer, gods eller idéer. Derfor føler vi sorg. Så meget bevidsthed, så meget energi, så mange ofre, så meget ånd og intelligens er tilsyneladende forbrugt om sådan. Men det vil ikke blive sådan. En del af det gode, som DDR efterlader sig blandt andet i landets sociale system, vil jo i den ene eller anden form trænge ind i morgendagens forenede Tyskland og trænge ind på den forenede samlede nation og plante retfærdighedens, fornuftens og menneskeværdighedens såsæd ind i dens inderste. Den såsæd, som spider frem i det, der nu ophører med at være den tyske demokratiske republik. Straks efter at Frank Schöbel, uden de store falbelader, går over til vores internationale brevkasse. Værsgo, Hans Joachim og Janine. Jeg vil sige velkommen til alle lytterne fra den her og sige til vores sidste internationale lytterbrevkasser. I dette øjeblik er der kun få timer til, at østtyskerne må til endeligt og uigenkaldeligt afsted med det land, den tyske demokratiske republik, der har været deres fødderland. Ja, det er en begivenhed, som ikke finder sted hver dag i historien. På det så større er opmændigheden af Restare uno e Radio 1 in tandem rete unificate questa sera og vest, nu vil søge en fælles fremtid, giver grund til glæde og tilfredshed. Også hos mange er vi lytter. Jeg glæder mig over, at Tyskland endelig bliver en nation, skriver José Hugo Carlosas fra Colombia. Også Lucien de Mure fra Paris mener, at foreningen i den sidste ende vil få en positiv virkning på levevilkårene i den østlige del af Tyskland.
I samme forbindelse minder vores danske lytter Georg Lasse Hansen fra Sorø med rette om, at Tyskland egentlig har en ganske bestemt mand at takke for foreningen, nemlig Mikael Gorbachev. Takket være hans glasnost og troika, skriver Georg Lasse Hansen, er den anden verdenskrig endelig afsluttet, og det mere end et halvt århundrede efter dens begyndelse. Men Georg Lasse Hansen påpeger også, at denne kendsgerning ikke løser alle problemer, heller ikke for Tyskland. Han er dog optimistisk nok til at tilføje, at alle problemer, om her eller andre steder, vil kunne løses på bedste måde til gavn for tyskerne og for alle andre europæere. Fremtidens Europa, skriver Georg Lasse Hansen afsluttende, aftegner sig i hver henseende lysere end i fortiden. En god portion optimisme synes faktisk i øjeblikket at være den vigtigste forudsætning, især hos østtyskerne, for at komme til rette med de forandringer, der så uventet er væltet ind over dem. Forandringer, som ingen havde våget at tænke på for et år siden. Det er virkelig utroligt, hvad der er sket i jeres to lande, DDR og Forbundsrepublikken, mener André Inunes fra Arisa i Chile. For et år siden var det umuligt at forudse, at sådan noget ville ske. Først og fremmest fordi efter Sovjetunionen var selve boldværket for kommunismen i Europa. Men lad os ikke glemme, skriver André Inunes, at alle imperier er gået under, og dette kunne ikke være undtagelsen. Radio Berlin International har modtaget mange breve med kritiske røster, især med hensyn til tempoet for foreningsprocessen fra tyskerne på den anden side af Alpen. Som nogle af dem, der også til dels berøres direkte af forandringerne, er der hos disse røster modsætning til hos politikerne i både Tysklands østlige og vestlige del nærmest en afdæmpet optimisme. Selv de mest euforiske fortællere for den nordlige forening mærker nu, at ikke alt forløber så glat og hyldestyrelsen som forholdet. Mine bange endelser har desværre så rigtige, bemærker Holger Michael fra den vestlige forening. Men Holger Michael hedder heller ikke en valgmænd. Hun er fuldstændig forskellige og udsætter sig til de nordiske systemer. Den mand er Holger Michael ikke sammen med de måneder. A proposito di musica, concerti per beneficenza, concerti grandi per celebrare qualcosa, è un personaggio che sicuramente va citato, che arriverà in concerto prossimamente in Italia, scrivete se avete carta pena, mi interessa le date, Bob Geldof, che fu il promotore della prima manifestazione in tema, ovvero il Live Aid, sarà in Italia lunedì, evidentemente a Roma, Og derfor fremgår det også, at mange skriver, at de ikke kun har fået flere lyttere på grund af den tyske forening, men også på grund af vores programmer. Der nærmeste hold har givet indtryk af den tyske forenings indvirkning på folks liv. Eftersom Radio Berlin Internationale Journalister selv har stået midt i forhandlingerne, har det naturligvis også været muligt, at de vil bidrage med de rette personer. Ja, og det synes mange lyttere at have fornemmet. Blandt andet også Tara Rinsa fra Baranøs i Sovjetunionen, som Radio Berlin Internationale fra maj af har sendt russisk-sprogede udsendelser til. Tara Rinsa skriver, det er lettere at finde ud af, hvad der foregår, når man kan høre det uden de hjemmeliges medias filter, og den, der må leve med alt det nye, der vil ikke alt sammen skulle være til fordel for, at den kommer til at være. I det år, der er fuldt efter det spændende efterår 1989, har jeg lyttet til Radio International i mindst 350 timer med en af Hans van der Lolle fra Danmark. Og det kan vi jo også se af i det lytterrøst. Siden den 9. november 1989 har Vores lytterne, for netop nu havde lytterne gerne fortsat hørt om den kommende.
gamle fællestyske vej fra østtyske journalister. I de sidste uger har vi modtaget en bølge af sympati for tilkendegivet sig, siden de stod fast, at vores frekvenser fra den 2. oktober kl. 24.00 overgår til Deutsche Welle, RBI og Forstummer. Vi beder lytterne have forståelse for, at vi her kun kan gengive nogle af reaktionerne, men de vil gælde for mange andre også. Best Prof. Tama fra Chile. Jeg regner næsten RBI til min familie. Programmerne er af god kvalitet. Jeg vil være meget ked af, om RBI's udsendelser skal indstilles. Gudrun Katarina Haugen fra Norge skriver, det vil være frygteligt for mig, hvis I helt forsvinder fra æteren. Harald Syst fra Wien. I betragtning af det fremragende programtilbud og RBI's lytterservice, der ligger over gennemsnittet, er bortrationalisering af RBI ikke i de mange lytteres interesser. Opløsning af Radio Berlin International må forhindres. Luigi Savagne fra Rom. Jeg deler sorgen over, at vi med foreningen af de to tyske stater, der er en retfærdig og velfortjent dag, også mister de gode RBI-programmer. Anthony Matti fra Luxembourg. Det undrer mig, at man er så bestræbt på så hurtigt som muligt at lide RBI for stumme. Belgien, et land, der er langt sværere økonomisk finansieret to stationer. Hvorfor skulle det ikke være muligt for Tyskland? Vi har også modtaget utallige spørgsmål om fremtiden for DX-programmet. Og Eugen Weberich fra Adenauer-Tyskland spørger, hvem vil fremtiden vare til den vilde forvikling af informationer fra den østlige del af Tyskland? Så må man håbe på, at de forenede Tysklands udlandsstation vil leve op til RBI-lytternes lyttervaner, såvel med hensyn til programtilbud som med hensyn til præsentationen. Ja, og denne tyske udlandsstation vil fra 3. oktober være Deutsche Welle. I vil ud fra deres udsendelse kunne høre, hvilke forestillinger og idéer programtilrettelæggerne i Köln har for, hvordan de nu også vil tale for de 16 millioner østtyskere. Desværre var det klart, mener Maurice Sven Fredi fra St. James i Australien, at med foreningen af de to tyske stater kan man ikke tillade sig den luksus at bibeholde to udenlandsstationer. Det er egentlig en skam, især når man tænker på, at netop på det tidspunkt, hvor hele Tyskland er markedsorienteret, forsvinder konkurrencen i et af de vigtigste medier. Det beklager Uwe Wauhom fra Southampton sikkert også for hans skriver. Det er sørgeligt, at I kort efter at have opnået meningsfrihed, allerede nu igen mister den. Og vi kunne følge endnu mere sende formidlige citater. Alle jeres breve lader os på en menneskeligt meget personlig måde mærke, at I har lykkedes os medarbejderne ved Radio Berlin International i alle de år, der ligger bag os, at bygge en bro mellem folk i DDR og lyttere i langt over 100 lande. En bro, som også skal og vil bestå, også i et forenet Tyskland. Og som måske kan sætte et hovedsk tegn for fremtidens fredelige venskabelige sammenliv i et forenet Europa. I denne ånd tager vi afsked med vores lyttere med en stor tak for jeres trofasthed over for senderen gennem de mange år, som vi vil beholde i god erindring. To the light. Oh, happy young friend. Tak til vores lyttere. Til alle de mange, som gennem tiden har skrevet til os, nogle enkelte gange, andre flittige brevskrivere. Vi mener ikke, det vil være rigtigt at nævne nogle enkelte, så derfor får I en stor samlet tak fra hele redaktionen. Jeres breve og kommentarer har været en inspiration i vores arbejde. Og tak for de mange breve, vi har modtaget her på det sidste, invitationer til os og ønsker for os og for landet for fremtiden. Vi skal til at slutte.
Vi håber, I på en eller anden måde vil få dækket jeres informationsbehov med hensyn til, hvordan det videre skal gå i det fælles Tyskland. Vi her fra redaktionen vil nu gå ud og snuse til det virkelige liv, ude i samfundet, som det så smukt hedder. Det har længe trængt til en fast og kærlig hånd. Og hermed har vi afsluttet udsendelserne fra Radio Berlin International Statsredaktion. Era l'originale un film in bianco e nero.
davon ist dieser hier, denn es ist der unwiederbringlich letzte Sendetag der deutschen Redaktion von Radio Berlin International. Ein ganz besonders herzliches Willkommen all jenen Hörern, die uns auch heute in dieser gewiss nicht leichten Stunde die Treue halten. Im Namen der Redaktion begrüßt Sie noch einmal unsere Bühne.